Med en ny udsendelsesrække sætter vi fokus på, hvad EU betyder for danskernes og især østjydernes hverdag. Katrine Krebs har inviteret forskellige politiske spillere i studiet til en uformel, men væsentlig snak om, hvordan arbejdet i Europaparlamentet konkret berører vores hverdag. I vores studie står Katrine Krebs klar med en gæst. Velkommen til programmet EU i din hverdag, hvor jeg i dag har besøg af vores tidligere statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Det er snart 5 år siden, at du blev valgt ind i Europaparlamentet med over 400.000 personlige stemmer. Hvad har de her år lært en tidligere statsminister? At en statsminister i Danmark sammen med andre i Danmark kan bestemme måske halvdelen af alt det, der har betydning for vores fremtid. En tidligere statsminister i Europaparlamentet kan være med til at bestemme den anden halvdel. Okay. EU virker jo langt væk for mange danskere. Nu har du siddet dernede og oplevet det. Synes du, det er langt væk fra Danmark? Nej, jeg synes jo, det er lige ved siden af. Det tager en time at flyve hjem. Lige så lang tid plus et kvarter, som at flyve fra København til Aalborg. Mm. Så det er ikke langt væk. Det er måske langt væk i folks sådan daglige hverdag. Men her skal man jo huske, at over halvdelen af al den lovgivning, vi laver i Danmark, den har vi besluttet nede i Bruxelles. Hvis du åbner dit køleskab om morgenen og ser ind i det, hvis du ser dine børn spise morgenmad, vil du hurtigt finde ud af, at det, de sidder der og spiser dine børn, når det er, ikke har for mange giftstoffer i sig, så skyldes det, at EU har lavet nogle bestemmelser, som gør, at man kan være tryg ved, hvad det er, de spiser. Hvad har været sådan dit kerneområde i EU? Det har været beskæftigelsen, som det har været i Danmark. Ja. Det har været at sikre, at finansmarkedet og spekulationen i virksomhederne ikke har fået for stor magt. Det er gået for langt nu, det er derfor, vi har en krise. Nu skal der laves nye regler, og nu skal vi have dem til at opføre sig ordentligt. Man kan sige, at det her med finanskrise og kapitalfonde og alle de her begreber, det kan virke meget forvirrende for os almindelige mennesker med helt almindelig husholdningsbudget. Kan du lige sådan kort prøve at forklare, hvad der egentlig ligger i de her begreber? For eksempel kapitalfonde, hvad er det, de gør? Der ligger en stor ting i det. Grådighed. Grådighed. Der er en gammel børnesang, der hedder, har du penge, så kan du få. Har du ingen, så kan du gå. Og det handler det i virkeligheden om. Det kapitalfondene gør, ja, det er, at de køber en virksomhed ved at låne nogle penge. Og når de har lånt de penge til at købe virksomheden, så får de kontrol over den. Og så vælter de det lån, de selv har optaget, over på virksomheden. Så når de har haft virksomheden i 4 eller 5 år, sælger de den igen, tjener nye penge på den. Virksomheden står tilbage med masser af gæld, med ingen penge til at investere i fremtiden og i medarbejderne. Det er det, der sker. Og resultatet af det her, det bliver jo selvfølgelig arbejdsløshed, kan vi jo... Ja, og det bliver først og fremmest, at der ikke bliver penge til at sørge for, at ens medarbejdere får en bedre uddannelse. Der bliver ikke penge til at investere i nye maskiner. Virksomheden kan ikke konkurrere længere. Kapitalfonde, de har scoret kassen. Men virksomhederne kan ikke overleve. Halvdelen af alle de virksomheder, der går ned nu på grund af krisen, er i virkeligheden virksomheder, der har været igennem kløerne på en kapitalfond. Men hvordan kan EU gå ind og sætte en stopper for de her fremgangsmåder, som kapitalfondene bruger? Fordi hvis vi laver regler alene i Danmark, så vil kapitalfonden sige farvel. Eller også vil de sende en stråmand ind og lave det samme. Så vi er nødt til at have nogle regler, der dækker hele EU-området, som er så stort og så økonomisk magtfuldt, at der er ingen kapitalfonde, der bare tør flytte til udlandet uden for EU, fordi det er jo her, man skal operere, det er her, man skal investere. Og derfor kan vi stille krav, når vi er mange. Så kan man sige, hvis vi skal tage det sådan lidt mere jordnært, så er konsekvenserne af den krise, vi har lige nu, den begynder jo at kunne se sådan i forhold til arbejdsløshed. Og der tror jeg, at mange af os tænker, skal vi ikke bare passe på os selv først og fremmest her i Danmark og her i Østjylland og... Og hvorfor skal vi samarbejde på EU-plan omkring det? Jeg vil sige til alle i Østjylland, der findes ikke en eneste virksomhed her, som ikke eksporterer til udlandet. Vi har lige besøgt en virksomhed her i området, som eksporterer 85% af alt, hvad man producerer til Tyskland, til England, til Europa. Hvis nu Tyskland går helt i bund, forbrugerne har ikke penge til at købe vores produkter, jamen så kan den her østjyske virksomhed ikke klare sig. Så må man fyre folk, og så har du skruen uden ende, så bliver det arbejdsløshed, nye fyringer, arbejdsløshed, nye fyringer. Så kan man sige, jeg tror, at hvis vi sådan
taler lidt partipolitik, så vil der nok være mange, der siger, at altså, når det er noget med økonomi, så er det nok bedst, at det er sådan højreorienterede partier, der går ind og styrer det. Hvad er efter din opfattelse ud fra, den er noget anderledes? Ja, altså hvis jeg ser på min erfaring i de 5 år, der er gået i Europaparlamentet, så er der én part, der har sagt nej, nej og nej. Og det er den konservative, kristdemokratiske konservative fløj i Europaparlamentet, inklusive de liberalistiske kræfter, inklusive partiet Venstre. Hver gang vi har foreslået, jeg har foreslået, at vi skal til at regulere kapitalfondene, har svaret lyt, nej, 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 du overdriver, Poul Nyrup, det er ikke så slemt, Poul Nyrup, lad den nu bare udfolde sig frit. Ordet frit har været en af partiet Venstres og de konservatives sådan magiske ord for at lade tingene gå deres skæve gang. Derfor ved vi nu, at der skal regulering til. Vi skal, ligesom vi regulerer trafikken, altså hvis man tillod alle at køre rundt, ligesom det passer dem, vil antallet af trafikulykker stige. Derfor må vi sige til kapitalfondene, hør her, det bliver forbudt i fremtiden at tømme virksomhederne for værdier. Det bliver forbudt i fremtiden at prøve at overbelaste kreditmarkedet med nye spekulationspapirer. Det bliver tilladt at opføre sig ordentligt for virksomhedens fremtid. Man kan sige, når nu du har sådan en stor respekt for det her europæiske samarbejde, og synes, det er så vigtigt, hvorfor trækker du dig så selv tilbage nu her efter 5 år? Fordi vi har kun det her ene liv, så vidt jeg er bekendt. Og fordi et menneske som jeg er der i livet nu, at jeg må tænke mig lidt ekstra om, hver gang jeg skal gøre op, hvad vil du nu bruge de næste 5 år til af dit liv? Jeg bliver lidt ved siden af Dan Jørgensen i den forstand, at jeg bliver som formand for de europæiske socialdemokrater, men det er Dan, der har ordet i parlamentet, og så har jeg tænkt mig at arbejde meget i Danmark for de sindslidende. Jeg synes, jeg skal bruge min livserfaring til begge dele, så jeg får ikke mindre at lave, men det bliver skruet sammen på en lidt anden måde. Mange tak, fordi du kom. Velkommen. Tak for i dag.